alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi Livia med, hun er en af mine veninder. Ja, og i dag har vi tænkt sådan, altså, til sidste video vi lavede var med legeplads tower, altså mig og Carla. Så det her er sådan lidt tower for min have, og inde i mit hus og sådan noget. Så det er bare dejligt. Ja, lad os gøre det. Vi går lige ud i haven. Men jeg vender lige kameraet om. Så er vi på vej ud her. Jeg ved ikke, om man lige helt kan høre mig, fordi der er en gravemaskine. Men der er sådan en lille sofasted her. Og min mor. Og din mor er her, så der... Altså, men der er lidt rodet her, ikke for noget. Der er lidt rodet, men det er okay. Og herovre har vi lidt planter. Ja. Og så gravemaskine. Og så til at spise på, hvis man vil spise udefra eller til sådan. Ja, prøv at spise på. Her er der også Tomater og jordbær. Og det er vist ikke helt dejligt. Nej. Altså her har vi sådan et sted til min... Der engang var fisk i, men det gik ikke så godt. Der var nogen, der døde. Ja. Altså her, så er min far lige i gang med gravemaskinen. Ja. Okay, så. Herovre har vi nogle virkelig smukke planter. Det er sådan nogle regnerting. Så. Ja. Og vi har cykler. Cykler, så har vi sådan en rigtig væg her. Ja, sådan Der er sådan, grenstativ-agtigt. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Men her har vi alle også haveredskaber, som vi selvfølgelig har ret mange af. Fordi er lidt rode. ja. Så har vi rabarber. Og så herover har vi rigtig mange Kartofler. Og så hvis I ikke skal vise, men der er en kæmpe vinbærsnak dernede. Der. Okay. Og så herover har vi også sådan en lille juletræ-agtigt. Ja, det ved jeg ikke helt, hvorfor står der, men altså, det gør det. Og så er der nogle planter og sidested med bord, Et lille træ. Og så herover har vi nogle Bed. ja, præcis. Så herover har vi har sådan det samme slags træ som derovre. Ja, det er det samme. Og så her har vi også et busk, kunne man sige. Busketræ. Ja, og så herover har vi også bare nogle planter. Og det er stenene her. Så har vi gyngerne her. Ja, det er også mega hyggeligt. Det er faktisk det bedste ved haven. Ja, og så kommer der ikke det der fiskested. Ja. Der er fiskested. Det er havedammen, og det er da bare så hyggeligt. Ja, fordi når der så kommer der derovre, Ja. så kommer alt vand op på den der. Ja, så kommer der sådan det der springvand ting. Og den her. Ja, den der kører på solceller også. Ja. Og så herover så har vi ligesom til insekterne og sådan noget. Og der med den lille sten der, det er min gamle gravsted, som hedder Pixie. Og så har I faktisk også nogle aktive blomster. Ja, vi har et træ der, det er faktisk et æbletræ. Og så herovre Har vi det er en meget ulækker sneglefælde, som min mor nok har lavet. Ja. Og så har vi nogle rigtig fine buske her, som sådan lige gemmer det lidt. Ja, Og så kan vi gå huset. Ja, huset, og så man kan lige gå ned ad den her lille trappe der. Jeg ved ikke, om der er fyldt med planter, fordi min far også graver her. Men altså, vi har lige tænkt over det. Vi tror, at vi laver huset en anden video. ja. Ja. Men det her det er også bare Sådan udehaven. Og det bedste ved det er, hvis vi kommer herover, bare lige ikke tage det her. Hvis der er det her, så bare lige tage en kop på. Ja, alt det her plads må man tegne med kridt. Og så længere ned kan man komme på legepladsen, som vi lavede i sidste video. Ja, måske kan vi Hvornår måske? Altså, jeg tænker, vi har været derovre, men der er én video mere. Og så her, så min mor arbejder lige lidt med haven. Og det er her, vi plejer at holde cyklerne, men altså, det er fordi, de laver arbejde her, så vi skal lige flytte dem. Men så er der også et hul her, så man kan komme igen. Så er vi færdige med her, fordi så kommer vi også med til terrassen. Men
vi har en lille basketballklub her. Så det var væk. Og det var det. Ja, vi ses en anden gang. Ja. Og husk, hvis I så den her video, så kan I like og subscribe. Og så bare skriv i kommentaren, hvad I synes. Så have en god dag, have en god eftermiddag eller aften, hvis... Ja. Vi ses. Vi ses.